Dette er forsøget fremstilling af sæbe. I dette forsøg laver vi en forsæbning af fedtstoffet tripalmitat og natriumhydroxid. Det sker ved en basisk hydrolyse, som bryder esterbindingerne i tripalmitat, så natriumhydroxid kan binde sig til det. Det gør vi ved først at afveje omkring 1 gram natriumhydroxid. I vores tilfælde afvejede vi 1,02 gram, og så blander vi det op i 5 ml demineraliseret vand. Og så bagefter tager vi cirka 5 gram fedtstof, vi havde 5,27 gram, og blander det med 25 ml etanol. Og så blander vi de to ting til sidst. Så putter vi det i et vandbad med kogende vand, der bliver omrørt af en magnetomrør i 10 minutter. Og det er her, hvor at selve reaktionen sker, hvor vi får dannet vores limsæbe. Så udfælder vi sæben fra opløsningen, som vi gør ved at hælde det ned i et bærglas med 200 ml mættet saltvand og bruge magnetomrøren til at røre det rundt, imens vi varmer det op til 50 grader Celsius. Opløsningen ned i et ostelærred og presser så meget af vandet og glycerolet ud, så vi er efterladt med vores kernesæbe. Sidst lægger vi vores kernesæbe ned i et urglas og lader det tørre i nogle dage, så vi får alt væsken ud, hvorefter vi så kan veje det for at se, hvor meget vi har fået. Vi endte med at få 12,16 gram sæbe, efter vi havde vejet det, og så kunne vi så regne den teoretiske mængde sæbe, som vi skulle have fået ud. Vi ved, at vi har 5,27 gram tripalmitat, og vi kender molarmassen for det, så vi kan regne ud, at vi har 0,007 mol. Og for hver tripalmitat skal der være 3 natriumhydroxid, det kan reagere med, og vi har 0,026 mol natriumhydroxid, som er lidt mere end 3 gange så mange mol som tripalmitat, som betyder, at ikke alt natriumhydroxid har reageret, men vi ved så, at hvis alt tripalmitatet skulle have reageret, skulle vi have også 3 gange så mange mol sæbe, som betyder, at vi vil have 0,021 mol sæbe, og vores sæbe har en molarmasse på 278 gram per mol, som betyder, at hvis al tripalmitaten havde reageret, skulle vi teoretisk have fået 5,85 gram sæbe, hvor vi så fik 12,16. Hvis vi regner procentdelen ud, så er cirka eller maks 48% af vores endelige sæbe er ren sæbe, men der er sikkert stadig noget, der sidder i lærredet eller noget, så vi ved, at den ligger under 48%. Der er mange ting i dette forsøg, der kunne gøre, at vi ikke fik de resultater, vi håbede på. Vi kunne for eksempel ikke have fået alt vandet ud, når vi har filtreret med vores ostelærred, eller så er noget af sæben kommet ud, når vi har filtreret det. Hvis vi ikke har fået alt vandet ud, så kan der stadig være salt, som betyder, at når det tørrer, så har vi også noget salt i vores sæbe. Der kunne have været urenheder i rektanterne, at hvis vi ikke har 100% af vores fedtstof, men der er lidt andet i. Vi kan heller ikke være sikre på, at vores reaktion er fuldstændig, at alle molekylerne er reageret med hinanden, som blandt andet kunne have noget at gøre med, at vi ikke har ramt den rigtige temperatur heller, da vi ikke kan 100% kontrollere det. Og så kunne vi også have mistet noget sæbe, når vi har filtreret den i ostelærredet, som man ikke har kunnet få ud, da det har siddet fast. Men taget i betragtning af mængden af skridt, der er i det her forsøg, og mængden af fejlkilder, tror jeg ikke, at 48% sæbe
er et dårligt resultat.